Vi er Udviklingspartiet. Hej, mit navn er Andreas. Jeg er formand for Udviklingspartiet. En af vores mærkesager, det er, at vi vil have bedre sportsudstyr. Fordi at når vi skal starte i den nye skolereform, så skal vi have langt mere sport, og så skal vi have udstyr, der giver forudsætningerne for, at vi kan lære det. Som vi kan se på den her ketcher, så er den lige så dårligt strenget op som et fiskenet. Alle strengene kan rykkes helt ud. Mit navn er Tobias. Vores anden mærkesag er, at vi vil have bedre stole at sidde på. Vi synes, det er rigtig vigtigt, at når det er, at vi får den nye skolereform, at vi også får noget behageligt at sidde på. Så derfor vil vi gerne have nye stole. Jeg hedder Jonas. Vores tredje mærkesag er, at vi vil have bedre internet, fordi at hvis vi får alt sammen fra iPad, så crasher vores net meget hurtigt. Det er vores job at få udstyret op.